Nu skal vi se på, hvordan man finder areal af forskellige plane geometriske figurer. Allerførst skal vi kigge på areal af et kvadrat. Jeg vil tage udgangspunkt i opgaver fra et kapitel i systegnbogen på G-niveau, der viser eksempler og øvelser med areal. Øvelsen her, 6.1, går ud på, at vi har en terrasse med 4 lige lange sider, og alle vinkler er rette, det vil sige 90 grader. Og vi får at vide, at terrassens sider er 3,5 meter. Først skal jeg finde ud af, hvilken slags figur terrassen er, og bagefter skal jeg finde terrassens areal. Nogle gange, når man får matematikopgaver, kan det være rart at vide, hvad det er, vi snakker om. Så hvis du ikke ved, hvad en terrasse er på dansk, hvad det betyder, så kan du altid google ordet og få et billede af det. Her er et billede af en terrasse. Når jeg skal løse nogle opgaver med geometri, så laver jeg altid først det, vi kalder en skitse. Det vil sige en hurtig tegning af, hvad det er, jeg skal regne på. Jeg har lavet en skitse af en firkant, og jeg har forsøgt at prøve at lave siderne lige lange. Og jeg har vist her i hjørnerne, at vinklerne er rette. Og så har jeg sat målene på. Jeg får nemlig at vide, at hver side er 3,5 meter. Så nu ved jeg, hvad det er, vi snakker om, og jeg har et billede i mit hoved af det. Så skal jeg finde ud af, hvad er det for en figur. Og jeg kan huske, at når vi har en firkant, og alle siderne er lige lange, og vinklerne, altså hjørnerne, er 90 grader, ja, så er det det, vi kalder et kvadrat. Så jeg skal finde arealet af et kvadrat. Jeg kigger i min formelsamling, og i formelsamlingen kan jeg se, at hvis jeg skal finde arealet af, så kan jeg regne det ud som den ene sidelængde S gange den anden sidelængde S. Det kan vi også skrive som S i anden. Så nu går jeg i gang med at regne. Arealet af det her kvadrat af denne terrasse er altså S i anden, eller S gange S. Og her er min sidelængde 3,5 meter, så det er 3,5 i anden. Det er det samme som 3,5 gange 3,5. Og taster jeg det ind på lommeregner, så får jeg, at det giver tallet 12,25. Så skal jeg lige tænke over, hvilken enhed jeg skal sætte på. Og da sidelængden er i meter, så er arealenheden kvadratmeter. Sådan finder du arealet af et kvadrat. Nu skal vi kigge på arealet af et rektangel. Her er opgaven. Der står, man kan få papir i forskellige størrelser. Et stykke papir i A5 størrelse måler 148 mm på den korte side og 210 mm på den lange side. Hvad er arealet af et stykke papir i størrelsen A5? Svaret skal være i kvadratcentimeter. Først laver jeg mig en skitse og sætter målene på. Her er papiret. Der er en kort side, og den er 148 mm, og der er en lang side, og den er 210 mm. Og jeg har et rektangel. For jeg kan se her på billedet, at alle vinklerne på det her er rette. Jeg finder min formelsamling frem, og hvis jeg skal finde arealet af et rektangel, så skal jeg sige længde gange bredde. Det står her L for længde gange B for bredde. Så nu kan jeg begynde at regne. Arealet er altså længde gange bredde. Længden her er 210 mm, og bredden her er 148 mm. Og så bruger jeg min lommeregner til at gange de to tal med hinanden, og jeg får 31.080. Enheden jeg skal have på er kvadratmillimeter, fordi mine to længder var millimeter. Men jeg er ikke helt færdig endnu,
for der står, at svaret skal være i kvadratcentimeter. Og hvis du ikke kan huske, hvordan du omregner kvadratmillimeter til kvadratcentimeter, så husk, at du har de her omsætningstabeller. Kvadratmillimeter står her, og her er kvadratcentimeter, og når jeg skal bevæge mig en gang til venstre, skal jeg dividere med 100. Det skal jeg, fordi 1 kvadratcentimeter er det samme som 100 kvadratmillimeter. Så nu regner jeg mit areal på 31.080 kvadratmillimeter om. Det gør jeg ved at dividere med 100, og jeg får, at arealet er 310,8 kvadratcentimeter. Nu skal vi kigge på parallelogrammer. Her er en firkant, og jeg kan se, at de her to sider er parallelle, og de her to sider er parallelle. Jeg behøver ikke at lave en skitse i denne gang, fordi målene allerede er skrevet på. Højden her, denne her, er 43 mm, og denne her side er 8 cm. Jeg skal finde arealet, og jeg skal svare i kvadratcentimeter. I formelsamlingen kan jeg se, at hvis jeg har et parallelogram og skal finde arealet, så skal jeg tage den lodrette højde her og gange med grundlinjen, den side, som højden går ned på. Og de to tal, h og g, har jeg på min tegning her. Jeg har, at højden er 43 mm, og jeg har, at grundlinjen g er 8 cm. Jeg skal svare i kvadratcentimeter, og derfor er jeg nødt til først, inden jeg går videre, at regne min højde fra millimeter om til centimeter. Der går 10 mm på en centimeter, så derfor skal jeg dividere 43 med 10. 43 mm er altså det samme som 4,3 cm. Og nu kan jeg regne arealet. Arealet er højde gange grundlinje, altså 4,3 cm gange 8 cm, og lommeregneren fortæller mig, at det giver 34,4 kvadratcentimeter. Så skal vi kigge på et trapez. Her er et billede af en blomsterbed. Hvis jeg ikke lige kan huske, hvad et blomsterbed er, så kan jeg google mig frem til det. Så det er et blomsterbed. Der er nogle mål på tegningen. Der er et mål på det her, der står 3 meter. Der er et mål på denne her side, som er 4 meter. Og der er et mål på denne her side, som er 8 meter. Jeg kan genkende formen som et trapez, så jeg tager min formelsamling og finder ud af, hvordan skal jeg regne arealet af et trapez. Det skal jeg gøre ved at tage de to parallelle sider, A og B, og lægge dem sammen. Og bagefter så skal jeg gange det med højden, og højden er den lodrette linje her. Og så skal jeg gange det hele med en halv, altså 0,5. Her får jeg på tegningen, at højden h er 3 meter. Jeg får, at den ene parallelle side er 8 meter, og jeg får den anden parallelle side B er 4 meter. Så jeg har de tal, jeg skal bruge for at regne arealet. Arealet er en halv gange højde gange parentes a plus b. Så nu sætter jeg tallene ind. Det er altså en halv gange 3 gange parentes 8 plus 4. Jeg skal regne parentesen først. 8 plus 4 giver 12, og nu kan jeg sige en halv gange 3 gange 12, og det giver 18. Min enhed er kvadratmeter, for alle målene jeg startede med var meter. Nu skal vi kigge på en trekant. Hvordan finder jeg arealet af en trekant? Jeg får at vide, at en trekant har en grundlinje på 63 mm og en højde på 3,5 cm. Og jeg skal finde arealet. Og så står der, at svaret skal være i kvadratcentimeter, og det skal være med 1 decimal. Jeg starter lige med at lave en skitse.
Her har jeg tegnet hurtigt en trekant. Og så fører jeg målene ind på. Jeg får at vide, at grundlinjen er 63 mm. Det er det her. Og jeg skriver 63 mm. Og så får jeg at vide, at højden, den er her, vinkelret på grundlinjen. Det er 3,5 cm. Så nu har jeg min skitse. Hvis jeg skal finde arealet af en trekant, så skal jeg regne det som en halv gange højden gange grundlinjen. Husk på en trekant og gange med en halv. På denne her trekant er min højde 3,5 cm. Det får jeg at vide her i teksten. Og min grundlinje G er 63 mm. Centimeter og millimeter, det passer ikke sammen, så jeg vil lave 63 mm om til centimeter. Der går 10 mm på 1 cm, så jeg skal dividere 63 med 10. 63 mm er altså det samme som 6,3 cm. Og nu kan jeg regne arealet af trekanten. En halv gange højden, h gange grundlinjen G, og jeg sætter tallene ind, så det er altså en halv gange de 3,5 gange de 6,3, fordi jeg skal bruge centimeter. Og når jeg taster det på lommeregneren, så får jeg resultatet 11,025 kvadratcentimeter, fordi jeg startede med at regne i centimeter. Resultatet skulle være med 1 decimal. Så jeg skal kigge på decimalen nummer 2. Der står et total, så der skal ikke gøres noget. Det bliver altså afrundet til 11,0 kvadratcentimeter. Det sidste vi skal kigge på, det er areal af en cirkel. Her står, et tæppe er cirkelformet med en diameter på 12 decimeter. Hvad er arealet af tæppet? Svaret skal være i kvadratdecimeter og afrundet til helt tal. Først finder jeg lige et billede af et cirkelformet tæppe. Så er det nemmere for mig at forestille mig, hvordan det er, jeg skal regne. Så laver jeg en skitse. Her har jeg hurtigt lavet en cirkel, der ikke er særlig cirkelagtig, men den er god nok til, at jeg kan skrive målet ind. Jeg får at vide, at diameteren er 12 decimeter. Det vil sige, det er afstanden hele vejen hen over cirklen. Jeg husker også, at hvis det er fra centrum og ud, altså halvdelen her af diameteren, så kalder vi det radius. Så finder jeg min formelsamling frem. Arealet af en cirkel er tallet pi gange radius i anden. Altså radius gange radius. Så det jeg skal bruge, det er den halve diameter. Diameteren er 12 decimeter. Så først regner jeg radius ud. Det er 12 divideret med 2, altså 6 decimeter. Og nu kan jeg regne arealet af cirklen. Arealet er pi gange radius i anden. Pi kan jeg regne med er cirka 3,14. Og så skal jeg gange det med radius i anden, som var 6 i anden. Altså 6 gange 6. Taster jeg det ind på en lommeregner, så får jeg, det giver cirka 113,097 kvadratdecimeter, fordi jeg havde enhederne i decimeter. Og nu skal jeg afrunde til helt tal. Jeg kigger på første decimal, der står 0, og derfor bliver det her afrundet til 113 kvadratdecimeter.